Den næste er Bjarne Reuter, Bjarne Reuters bøger, titlen Bertram og Company. Filmen er fra 2002. Jarl Friis Mikkelsen, Sofie Lassen Kalke, Robert Hansen og politiet, det er de Kajsø og Carl Bilund. Og deres nabo, det er Claus Bue. Ja, den handler om, hvor Bertram, han spiller en blind tigger, og sender med fru Nielsen, og hun har ikke penge nok til varerne, og sender med, at Bertram, han afbryder, og sender med, hun kan låne 100 kroner af ham i hvert fald. Så handler det om, at onkel Giv, så ender det med, at onkel Giv siger, at han er julemand. Så handler det om, at de gemmer onkel Giv ind i et klædeskab, bare grund af, at han er helt stiv i hvert fald. Så handler det om, at Bertram, han siger, vi har ikke i småtykker, og smiger på skraldespanden. Ja, så aner det med, at Bertram smager sovsekuløren i ansigtet, hvor han så sidder ude og venter, indtil herr Poulsen kommer hjem, hvor han så trækker i dørhåndtaget, hvor han så råber efter og kalder og råber efter Kirsten. Hvor han så aner med, at moren skal siger til Bertram, hvorfor gjorde du det? Nu sagde han, at han skulle have en ordentlig en. Ja, så han der med både ham der Bertram og ham der Oscar, hvor de begynder at gå op ad bagværelset sammen, så ender med, at Oscar, han har dårlig ånd, og så ender med, at Bertram siger, far vil bruge altid bare B&B-sprinten, når han skal være elev. Og så ender med, at han drikker, og så siger Bertram, at det er til ansigtet, og så spiller han det ud, og så siger han møgeunge. Og så ender med, at de står inde i en kiosk i hvert fald, så ender med, at Bertram, han kommer til at købe det der hesteblad med et ring i hvert fald. Så ender om, at... Og så ender med, at Oscar, han siger til Bertram, det er hans skyld, og så siger bare Bertram, klokken er gået alle to, vi har der masser af tid. I hvert fald, så ender med, ham der Oscar, han siger noget med, nu kæft med det åndssvage uger. Og så bruger Oscar, og så ender med Bertram, han finder en seng, men den er meget god nok, så finder Bertram en lidt større seng i hvert fald. Så handler om, at Oscar, han kaster den på en eller anden musikanlæg, det her Bang og Olsen. Så ender med, at ham der, herr Poulsen, hvor han får en stor bulle i hovedet i hvert fald. Så ender med, at Oscar, han bliver sur, og så har man så det over Bertram, og så siger Bertram, nu skal han så vidt slikke Oscar i øret. Ja, så handler Bertram Company om, hvor Oscar får at vide, at Anne Sofie vil komme sammen med ham, hvor han så besvimer ned af gyngen. Hvor det så aner med, at Peter tager Vinnie med ud på en aften, hvor onkel Geo så laver sådan et... Sådan et kub, og hold kæft, en øse. Og Oscar, han ruser onkel Giv, så ender med, at Bertram siger, flytter lidt, Oscar, så skal der bare se. Og så siger, ender med, at Oscar, han bliver bange og siger, hvad fanden lige du har gang i? Ja, så siger han så hvad fanden har du gang i? Hvor han så viser nøglen det samme sted som dem her, hvor de så kører den kæmpe øse hjem. Ja, bare kun at Bertram Company fungerer så godt, det er hvor
hvor onkel Geo, at han har lavet sådan et planskema, det er jo, hvor de skal, både Vini, moren og ham der Anders begynder at se sig ind i den røde busse. Og så er der onkel Geo, Bersrum og Oscar, det er jo, hvor de sætter sig ind i limoen. Så handler det om, at de spiller sådan nogle flokke grækere. Og så synes vi også godt, at den skulle have 6 stjerner der, hvor den fungerer så godt der, hvor onkel Geo får de der fjernstyrede biler på i hvert fald. Så handler det om, at og så synes vi også, at den skulle have max 6 stjerner der, hvor Bersrum, at han viser fuckfingeren, og så ender med. Og så finder han sådan en bombe, hvor han siger det der, og nu med Asta eller Vista, baby, jo. Ja, jeg synes også, den skulle have 6 stjerner, hvor Bertrand siger, fisse i farvandet, hvor Bertrand Company så, hvor den fungerer så godt, at når bomben så springer hele luften, og så en af de der, som sidder nede i barnevognen, som er Mathilde, som trykker på, så onkel Geo kører ud i vinduet og rammer lige ned i hovedet på broen, og det er jo også meget sjovt, og når onkel Geo bliver stiv, det er også rigtig meget, det er også meget skægt. Det får den 6 stjerner, og max 6 stjerner for. Ja, og så næste gang, hvis vi skal anmelde en ny film, så bliver det nok de der, vi kender fra børneprogrammet. Det er nok som gjorde i Singleslev. Hvor der er lavet 3 gode film om, som man kan tage op i, og som I kender. Og anmeldelsen er lavet af Morten Hansen. Ja, og den næste er også Vildbassen. Og anmeldelsen er lavet af Steffen Carlsen.